Jeg hedder Emil. Jeg er biologistuderende og en af rundviserne, som man kan komme på en julerundvisning med hernede i væksthusene. Lige nu der har jeg placeret mig i vores kulturbed i Tropehuset, hvor jeg her står med et kaneltræ. Kanelen den får man jo fra barken, og der kan man jo så enten bruge den som sammenrullede stænger af bark, eller man kan bruge det på pulverform. Her der har jeg en pulverform af den art, jeg står med her, den ægte kanel, Cinnamomum verum. Og den her art, den kommer fra Sri Lanka, men der er også andre arter, som man bruger til kanelproduktion. En af dem, det er den, der hedder Cassia-kanel, Cinnamomum cassia. Og det er højst sandsynligt den, der bliver brugt i de fleste bagerier, for den er billigere, den har bare en lille smule mindre aroma. Det kan være et problem dog at spise en masse af den billige kanel, fordi at den har et rimelig højt indhold af noget, der hedder kumarin, og det kan være skidt for leveren i rigtig store mængder. Men hvis man nu spiser af den ægte kanel, som så er lidt dyrere også, så får man ikke det samme problem, for indholdet af kumarin er meget lavere i den. Men den historie og mange andre kan du komme ind og høre til en juleundervisning, og så skal jeg nok fortælle jer hele historien.